Når du skal strikke en I-cord eller en hestetøm, som det jo hedder på dansk, så anbefaler jeg, at du får fat i nogle meget korte strømpepinde. Og her der har jeg valgt et strømpegarn, og derfor så har jeg også valgt tilsvarende tynde pinde. Til denne her I-cord eller hestetøm, der slår jeg 3 masker op, og jeg slår bare op helt almindeligt. Hvis du synes, du så underligt ud det, jeg gør nu, så kan du bare trykke heroppe på det lille i, så kan du se mere om at slå op. Og det er bare 3 helt almindelige opslag. Slå op præcis, som du har lyst til. Sådan der. Så har jeg slået 3 masker op. Så skubber jeg det hele ned i bunden. Sådan her. Jeg vender ikke. Og så tager jeg garnet, selvom det kommer herover, så tager jeg garnet bagom. Sådan der. Og så har jeg min pind her. Og når du så skal til at strikke, så er det en rigtig god idé at komme ud på spidsen af pinden. Så er det meget lettere at strikke. Og så strikker du bare helt almindeligt ret. Det var 1 maske. Det var 2 masker. Og det var 3. Så nu skal jeg lige se, jeg har ikke fået hele masken med. Sådan der. Det var 3 masker. Og så skubber du det hele ned i bunden en gang til. Når du så har skubbet ned i bunden igen, så trækker du igen garnet bagom, og nu bliver det lettere at se, hvad du laver. Så strikker du igen 3 ret. 1. Og det er en god idé at holde på maskerne med sine fingre, når man strikker. 2. Du kan se, at jeg holder på masken lige ind til masken er strikket, og først der så slipper jeg den, i stedet for at have maskerne herop, hvis man er bange for at tabe dem. Skubber igen ned i bunden af pinden. Sådan der. Fører garnet bagom. Helt ud på spidsen. Og strikker igen. 3 ret. Sådan der. 1. 2. 3. Og på den her måde strikker man altså en I-cord, eller en hestetøm, eller en snor, eller hvad man nu vil kalde den. Og du strikker den bare præcis så langt, som du ønsker, den skal være. Hvis man bare skal træne, så anbefaler jeg bare, at du lige giver den sådan, indtil du synes, den sidder i hånden, inden du skal i gang med at lave opslag og aflukninger og kanter, hvad ved jeg, så er det godt lige at få trænet sådan en helt almindelig I-cord-snor her. Sådan kører vi ned igen her. Og I kan se, at det er bare frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Og hvis man nu strikkede den som en kant på noget til en aflukning, så er det ikke sikkert, at man strikkede på strømpepinden. Det er også værd, at du ikke lige strikker på strømpepinden, fordi du ikke lige har nogen. Det man så gør, det er, at man fører maskerne over på pinden igen, når man skal strikke. Sådan her. Og så strikker man. Hvis du kan høre en lille smule pludren i baggrunden, så er det min datter, der hjælper med at lave video. Leia, hun er 10 måneder og elsker at være med til at lave video. Meget dygtig til at være stille imens. Ja, og oj, va? Sådan her. Nu skubbede jeg ned i bunden den her gang, fordi jeg lige sad og snakkede med hende. Ups, jeg viser lige igen. Sådan her. 1. 2. 3. Sådan der. Og så bliver jeg bare ved med at strikke. Og lad os sige, at jeg nu synes, den er lang nok. Så skal jeg jo til at have hæftet min ende. Så bryder jeg garnet. Og havde jeg været forberedt, så havde jeg haft en sakser. Sådan der. Godt. Og så fører jeg dem lige tilbage igen. Syp. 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 Og til det her, der kunne man godt have haft brugt en nål. Men det er jo heller ikke sikkert, at du lige sidder med en nål nu her. Så hvis du er lige så godt forberedt, som jeg er. Sådan er 1 maske. Træk igennem. 1 maske. Altså jeg strikker bare lige igennem og trækker igennem. Så jeg strikker bare helt almindelig ret. Trækker igennem. Sådan der. Og så strammer jeg til. Og så er min hestetøm aflukket. Det her, det var altså en hestetømme, eller en I-cord, eller hvad man nu vil kalde den. Og det her, det er en lille bitte en. En lille orm.
Og når man så skal hæfte enderne, så er det jo meget rart at have en, der er større end den her. Så tager du og tråder din nål, og så syr du simpelthen bare ind igennem hestetømmen og gemmer garnet inde i den, og det samme gør du med den anden ende. Og gem sådan en god 10-12 cm nede, sådan, så man syr en 10-12 cm tilbage, så travler det ikke. Og man kan lige syne ned, og så syne lige lidt tilbage og syne ned igen. Så rigtig god strikkelyst. Jeg håber, du får lyst til at prøve kræfter med iCords, og du kan følge det lille i heroppe, så har jeg en hel playliste med iCords, eller hestetømmer, som de jo også hedder.